Vi vil gerne fortælle om nedbrydning af proteiner, kulhydrater og fedt. Man kan kigge på madens bestanddele. For eksempel kan vi tage en burger, og der er bestanddelene fedt, protein og kulhydrater. Og vi vil starte med at tage udgangspunkt i fedt, og hvordan man nedbryder fedt, og hvad fedt egentlig er. Fedt er jo bygget af grundstofferne kulstof, ilt og brint. Kroppen har brug for bestemte fedtstoffer. Fedtstofferne er med til at gøre huden smidig, og det virker isolerende på kroppen. Fedtholdige fødevarer indeholder fedtopløselige vitaminer og vigtige fedtsyrer, der indgår i dannelsen af forskellige hormoner. Nogle fedtsyrer, dem kan vi selv opbygge, men der er også nogle, som vi ikke selv kan opbygge, og dem skal vi have gennem vores kost. Vi har brug for fedt for at danne fedtvæv, som er det, der holder på vores energi. Vi danner fedtvæv, når vi spiser mere fedt, end vi forbrænder. Når vi har spist noget mad, så tager det nogle timer, inden maden er nedbrudt og optaget i cellerne. Vi forklarer om nedbrydningsprocessen af fedt. Først så sker der det, som man kalder en mekanisk fordøjelse, som sker, når vi tykker maden og finfordeler fedtpartiklerne ind i vores mund. Og det er også det, vi har tegnet her, at vi finfordeler fedtpartiklerne. Der tilsættes også en lille smule lipase for at nedbryde fedtet, men ellers så er det mest finfordeling, der sker. Først så tykker vi maden, og så er det der, hvor vi finfordeler partiklerne, og så synker vi det, og så ryger det ned gennem smalledet og ned gennem spiserøret, og så ender det i 12-fingertarmen i mavesækken. Nede i mavesækken bliver der så tilsat gallecelle. Gallecelle nedbryder ikke fedtet, men det finfordeler det til små partikler. Det sker ved denne proces, at fedtet bliver nedbrudt til små partikler i stedet for store fedtkugler, så de har et større areal. Og her har vi så fedtmolekylerne, som de også bliver nedbrudt til. Fedtpartiklerne rører fra mavesækken ned i tyndtarmen i de mindste bestanddele. De mindste bestanddele, det er triglycerid, som vi har tegnet her som de blå, og der er også 3 fedtsyrer. I nedbrydningen, der sker der så det, at der bliver tilsat lipase, som gør, at triglycerid og de 3 fedtsyrer, de bliver skilt ad, som man så også kan se her. For at opsummere, så starter nedbrydningen i munden, hvor fedtet bliver finfordelt, og derefter rører det ned i 12-fingertarmen. Så rører det videre ud til tyndtarmen, hvor fedtet det bliver brugt til brændstof i kroppen eller til byggestoffer. Proteiner er sammensat af kæder af aminosyrer, og aminosyrer er opbygget af grundstofferne kulstof, brint, ilt, kvælstof og svovl. Sammensætningen af rækkefølgen i aminosyrerne i hvert protein, det styres og bestemmes af vores gener, som ligger i DNA'et i cellekernen. Et typisk protein indeholder mellem 100 til 600 aminosyrer. I din krop er der mindst 100.000 forskellige proteiner. Kroppen har hele tiden brug for proteiner. Det er nødvendigt for, at vi kan vokse og for, at vi kan forny vores celler. Vores muskler og enzymer er også opbygget af proteiner. Der findes kun 20 forskellige aminosyrer. Planterne kan producere alle 20 selv, mens vi mennesker kun kan lave 12. De sidste 8 skal vi have gennem vores kost. Nu vil vi så forklare nedbrydningsprocessen for proteiner. Man kan så sige, at når vi har med en burger at gøre, så findes de fleste proteiner i bøffen. Processen den starter på samme måde som med fedtet. Proteinerne de bliver fildelt, og igen så ryger det så videre ned i mavesækken. Nede i maven tilsættes et stof, der kaldes pepsinogen. Pepsinogen bliver omsat til pepsin. Pepsin er mavens vigtigste fordøjelsesenzymer. Pepsin nedbryder aminosyrer, altså proteinerne, til polypeptider. Det har vi så tegnet her, at det her det er proteinerne, som så bliver nedbrudt af pepsin til polypeptider molekyler, som ser sådan her ud. Processen foregår så her i mavesækken. Nu så ryger det så videre ned i tyndtarmen, som er her. Når det så når 12-fingertarmen, så tilsættes der pepsidaser. Pepsidaser det er det sidste stof, der skal til for at nedbryde resterne af proteinerne. Og her der har vi tegnet polypeptiderne, og så hernede der har vi tegnet pepsidaserne, der nedbryder polypeptiderne til aminosyrer. Og det her det er så aminosyrerne. Når proteinerne så er nedbrudt, så vælger vi at optage de gode proteiner, som vi gør her i tyndtarmen, hvor det føres ud til resten af blodet i kroppen. Vores blod kan herefter bruge proteinerne til opbygning af nye enzymer og muskler. Alt i alt så skiller vi os af med de gamle proteiner for at kunne skille dem ad og opbygge nye proteiner. Kroppens vigtigste energikilde er madens kulhydrater. Der findes mange forskellige kulhydrater. Kulhydraterne de findes i f.eks. honning, frugt og planter. Kulhydrater er stoffer, som er opbygget af grundstofferne brint, ilt og kulstof. Kulhydrater nedbrydes til glukose. Glukoses brutoformel er C6H12O6. Glukoseindholdet i blodet det er ens blodsukker, og blodsukkeret det skal være ret konstant, for at man har det godt. Hjernen bruger også glukose til brændstof.
Kulhydrater kan opdeles i 3 grupper: monosakkarider, disakkarider og polysakkarider. Monosakkarider er den mest simple form for sukker. Disakkarider er opbygget af 2 monosakkarider, og polysakkarider er den største sukkermolekyle. Nu vil vi så forklare nedbrydningsprocessen for kulhydrater. Det starter inde i vores mund, hvor vi maser maden, og så bliver der tilsat et enzym gennem vores spyt. Det bliver også kaldt amylase. Amylase, det nedbryder stivelse. De resterende stivelsesmolekyler, som er de her røde, lange tråde, vi har tegnet, ryger ned i vores mave, hvor nedbrydningen faktisk går i stå i noget tid. Derefter ryger det så videre ned i 12-fingertarmen, hvor der igen bliver tilsat amylase, som der også bliver tilsat, da vi skulle nedbryde det med tykning. Amylasen, den nedbryder de her lange stivelsesmolekyler til mindre molekyler, ved simpelthen at hakke dem over. De mindre molekyler, det er dem, vi har tegnet her, som kaldes maltose. Til sidst er molekylerne nedbrudt så meget, at det ikke længere er tråde, men derimod enkelte molekyler. Det her bliver så kaldt glukose, som vi har tegnet her. Nu så kan kroppen optage molekylerne en efter en. De kan oplagres i muskler, eller i fedt, eller i leveren. Primært så bliver glukose brugt til forbrænding. Det var så det, vi havde fortalt om nedbrydningsprocessen af fedt, proteiner og kulhydrater.